Hvad jeg kalder... Lægger lidt op til en voldsom gyngeulykke, det der. Oh shit. Oh shit. Åh, oh, Simon, der er godt op i luften. Åh, oh, kan man det? Ja. Åh, oh, hvor er det fucking nice, det der. Alright. Fuck, det er The Dragon Ball Run, det her.